Hej, jeg hedder Connor. Ja, hej, jeg hedder Metil. Og vi vil fortælle om, hvad der er godt ved at spise og se mad og ja. Og måske lave mad. Ja, og lave mad. Ja. Min livret er street food nede ved Fish and Chips. Hvad? Nej. Ja. Nu er det mest sidste uge. Ja. Jeg hedder Metil, og jeg kan godt lide, min livret er sushi. Og sushi, det er lavet af ris, laks og tang. Ups. Jeg afbryder lige her. Ja, det gør bare. Mine fish and chips er lavet af fisk og pomfritter. Nu er der Og lave mad, det kommer til at lave alt muligt. Så det er faktisk en del af det gode liv, det der med at lave mad. Jeg kan lave røræg. Hvad kan du lave, Michael? Jeg kan lave pølser og tortellini og æg. Sejt. Ja. Og var der noget med det også, I snakkede noget om, I gerne ville fortælle lidt om, hvor glad det gjorde, når man også nogle gange ser på noget? Ja, når man ser på mad, nogen har spist, så vil man også gerne prøve at smage det. Ja. Jeg vil gerne prøve at smage sådan nogle kogte snegle, fordi min mor og far siger, at de smager godt. Okay, så det er det næste, der er på din udfordring. Ja. Det er at skulle prøve sådan nogle... Kogte snegle. Er det de snegle, man kan få i Frankrig, hvor man spiser snegle? Vinbærsnegle, tror jeg. Lige præcis. Er der noget, du glæder dig til at prøve af, Michael? Altså mit topmål lige nu, det er at prøve at spise chili. Sådan. Ja, Ja. ja. Hvordan kan det være en del af det gode liv, det der med, at man prøver at være madmodig eller prøve noget nyt? Det er nok, hvis nu, at man ved, at man ikke kan lide det, og så man siger, jeg kan ikke lide det, og så man prøver at smage på det, så kan man godt lide det. For eksempel der, hvor jeg var lille, kunne jeg ikke lide hjemmelavede pandekager, men det kan jeg nu. Så beriger det dit liv, eller hvad? Ja. Så ved du det til en anden gang. Ja. Dejligt. Er der mere, I vil fortælle om mad? Der er jo nogen i klassen, der siger, at slik er det, som er bedst. Ja, slik. Spiller musik. Slik, der indeholder sukker og lidt protein. Protein. Ja. Men tror I, at slik gør glad? Ja. Ja. Tror I, det er sukkeret, der gør det? Ja. Okay. Og det smager godt. Det kan laves på mange forskellige måder. Nogle gange er det surt, nogle gange er det skum, nogle gange er det bare almindelig vin. Chili. Ja, det kan man faktisk også få, ja. Ja, man kan få stærkt. Lakrids. Ja, det kan Jeg hedder lakrids. man kan få stærkt slik, man kan få Men hvad for sådan, hvis I skulle vælge et stødt yndlingsslik, som gør jer glad, hvad skulle det så være? skum. Surt slik. Check. Skum og chokolade. Tak skal I have. Ja, tak. Hej hej.